Vi er klar med vores næste nummer her på vores upcoming dag. Vi skal nu hilse på noget, der meget vel kan gå hen og blive en stor stjerne på himlen. Vi skal have noget rock med luft under vingerne. I dag var her. Tag rigtig godt imod Miss Swan Lee! Roskilde Festivalen er ikke kun for store stjerner på orange scene. Der er også plads til de stjerner, der ikke er så kendte endnu. Her sidder Jonas, og så sidder Pernille, og så sidder Emil. Og så tænker man bare, Jonas, Pernille, Emil, det er... Swan Lee. Nå, det der nummer, de spiller på radioen hele tiden. Swan Lee, det er rigtig hjertelig velkommen. Tak. Hvad gør man, hvis man har lavet en fremragende plade, men ikke kan få den etablerede pladeverden til at udgive den? De synes ikke, der var hits nok i materialet, og det var noget mystisk noget. De ville gerne lave om på musikken. Musikbranchens lidt for fikse idéer fik bandet Swan Lee til at gå deres egen besværlige vej. De udgav den første CD selv. Vi er ikke bedre på de andre store selskaber, når vi er glade for, at vi har taget den beslutning om at gøre det selv.